Sætning 1. Dansk sætning. På Savigny Plads, som alle kender, ligger der mange restauranter. Oversat til: Auf Savigny Platz, den alle kennen, liegen viele Restaurants. Det er oversat ved auf, det relative pronomen, er oversat fra på til auf, fordi der er tale om en vandret flade. Savigny Plads er oversat direkte, da der er tale om et egenavn. Det relative pronomen bliver der brugt den, fordi den viser tilbage til Savigny Platz. Platz er maskulinum, og derfor bliver navnet Savigny Plads også maskulinum. Platz er i ental, og derfor er det maskulinum singularis. Der er anvendt det relative pronomen for maskulinum i akkusativ, da man ved sætningsanalyse kan se, at det er akkusativled i sætningen. I sætningen har vi nemlig verballedet kennen, og hvem kender, det gør alle. Kennen ender på in, da allen er pluralis, og derfor bruges den. Kennen placeres til sidst, da der er tale om en bisætning. Ligger der mange restauranter, er oversat til liegen viele Restaurants. Liegen ender på en, da der igen er tale om restaurants i flertal. Og bøjet regelmæssige udsagnsord ender på en på tysk, når der er tale om flertal. Viele ender på e, da der er anvendt den stærke bøjning af adjektivet. Og det alt sammen står i nominativ, da restaurants er subjekt, liegen er verballedet, og Savigny Plads er bare en præpositionsforbindelse. Sætning 2. Dansk. Der kommer tjeneren, som du allerede har givet drikkepenge. Tysk. Der kommt der Kellner, dem du schon Trinkgeld gegeben hast. Der er oversat til der. Tjeneren er et hankøn, da der er tale om et hankøsvæsen. Derfor er det bestemte kendord der brugt til at skabe bestemt, der er singularis, og det er nominativ i sætningen, da det er tjeneren, der kommer. Kommt ender på t, da der er tale igen om tredje person singularis. Bisætningen er oversat til dem du schon Trinkgeld gegeben hast. Du er subjekt i sætningen. Hvem du har gegeben hast, har givet en før nutid, er oversat ved at sætte ge foran geben, som så er et regelmæssig bøjning af verbet. Hast er placeret til sidst, da vi har talt om en bisætning, og i bisætningen gælder over, at bøjet boldord skal stå til sidst. Du har givet trinkgeld, drikkepenge, det vil sige det akkusativled objekt i sætningen. Så har vi det indirekte objekt, det bliver så det relative pronomen som, for hvem har modtaget drikkepenge, det har som, altså dem, som er tjeneren. Direkte objekt står i dativ. Kellner er hankøn og ental, og derfor bruges det relative pronomen dem. Sætning 3. På Kurfürstendamm finder man Café Kranzler, som mange tyskere har besøgt gennem tiderne. Tysk. Auf Kurfürstendamm findet man Café Kranzler, das viele Deutschen im Laufe der Zeit besucht haben. På er overført til auf igen, da der er tale igen om en vandret flade. Kurfürstendamm, e-navn oversat til det samme. Finder man oversat til findet man, da man er tredje person singularis, og derfor ender findet på t. Café Kranzler igen et e-navn, derfor oversat til det samme. Das viele Deutschen im Laufe der Zeit besucht haben. Das, det relative pronomen, fører tilbage til café. Café er neutrum, og derfor bruges das. Da man igen ved sætningsanalyse skal komme frem til, at hvem er det, der har besøgt? Det har de mange tyskere. Hvad har de besøgt? De har besøgt som. Derfor er det objekt akkusativ, og det relative pronomen i akkusativ neutrum er anvendt. Viele Deutschen. Deutschen er pluralis, og derfor er verbet bøjet efter, det bøjet verb om haben ender på en, da der er tale om tredje person pluralis. Besugt står i før nutid, og er et uregelmæssigt verbum i før nutid, og ender derfor på t.
Haben står til sidst i ledsætningen, da det er det bøjede bolleord, der placeres sidst. Besuch står næst sidst, da man i før nutid placerer det før nutidsbøjede verbum sidst. Gennem tiderne er oversat til im Laufe der Zeit. Det er en fast vending på tysk, men man kan som direkte kan oversat til tidens løb. Der Zeit er en genitiv, hvor im Laufe er in dem in præpositionen i, og dem løbet, tidens løbet, direkte oversat. Og det var det.